af YouTube. Det er en ny let's play. Jeg har nogle krise. Hvad fanden? Det er en piano. Se det. Den der stod. Okay, din plan. Din plan. Byg et hus og find år. Byg din sand og find mad. Jeg er klar til juleaften. Gør dem alle sammen. Simmer 6599. Jeg slutter her. Så det er en piano for i dag. Den vil jeg beholde. Hvorfor er jeg startet på en juleeventyr? Tja, jeg kommer til at sætte en let's play. Hvorfor? Det er zombie! Jeg spiller på. Normalt, sådan symbol. For helvede, den skader. Ja, jeg får da se noget. Oh my god. Nå, nu har vi mad. Der er fandme nogle squid dernede. Nå. Undskyld for lag. Mit Minecraft kan ikke lige snes over. Hvor skulle jeg ellers være, når det var et lille eventyr? Du er dum, zombie. Du er dum. Det lag. Shit, der er ild i mig. Hvis jeg dør nu. Fuck, jeg hader mig selv. Allerede ved at dø på første afsnit. Det her kan vi kalde en del afsnit. Ny testerbræk. Jeg skal nok vise dig en top med lige testerbræk. Nu har vi det her. Så kan vi gøre en workbench og en crafting table. Et sværd. Og et økse. Jeg er med. Woohoo! Prøv at se den sidste. Det eneste testerbræk i verden er godt. Den hedder Boxcrap. Jeg skal nok lægge linket til testerbrækken i deskription. Den ligger dernede i der hvor du kan skrive til mig. Så jeg skrev her kan testerbrækken der. Nu får jeg med. Okay. Jeg skal også lave en bog, hvor der står mine planer op er lavet. Så skal jeg stå, hvad jeg har klaret. 3 minutter. Okay. Jeg filmer i 6 minutter. Sheets. Det var godt. Jeg vil gerne finde en græskar, som vi får noget snemænd, som beskytter os. Fuck, vi er ved at få meget med. Men jeg har 3 planer at gøre. Eller 3 planer. Ja, 3 planer. Jeg kan godt lide den der til nummer 3 gør klar til jul. Det kan jeg godt lide. Fuck noget 3. Og så skal jeg også lide det. Jeg kan godt lide det her standard skin. Og vi har fået noget køer. Nice. Så har vi noget kø. Og så har vi en bøf. Til aftentid. Ja. Tak dejlig verden. Jeg har fået den gang selv. Jeg har selv fløjet herhen til. Jeg spawnede i en sneskov, hvor at de der meget store høje træer er. Der kan min computer slet ikke klare. Men det her kan man godt klare. Det er faktisk dejligt. Oh my god. Og hvis du tænker, nej, er det nu en juleepisode? Ja, nu skal jeg fandme filme jule. Okay, 5 minutter mere, så står det. Der kom natten. Wow, jeg fryser bare helt totalt. Bare roligt, det skal jeg sige for mig. Okay, nu skal vi på eventyr efter hvor? Jeg skal efter her.
Og skal efterfor med min daglige hånd. Hvis jeg ikke finder på, for det fucking dårligt, så er det fucking dårligt. Jeg vil finde på. Hvis jeg finder den, så når jeg dør, så spawner jeg helt der. Så finder vi fandme noget kul. Og så luk det for helvede. For kulsen og helvede. Det er jeg godt for. Jeg er meget glad til at jeg får min sidste page. Det har min yndlings op og lad os se. Nok er ingenting næsten. Eller alting er næsten. Stop der bare. Man 3 minutter mere, så stopper det. Men det bliver en god episode. Nu skal vi starte på juleepisode. Og der er meget kul her. Kig op på min pickaxe nede i min inventory dernede. Og lad kigge på den. Den ser awesome ud. Jeg kigger på den. Der er meget kul her. Jeg har bare 22. Woohoo! Det er faktisk en ny rekord i første episode. Utroligt ikke. Og så skal jeg se, at vi har næsten også. Jeg skal nok lave mange af dem her. Hvis jeg sletter dem, så er jeg så ked af det. Jeg mener det. Jeg er så ked af det, hvis jeg sletter. Allerede en juleepisode, og så sletter jeg den. Det er fordi, jeg går rundt og sletter nogle gange af mine episoder. Jeg skal lige tage en ny test. Det er den her OCD pack 1,5 komma 0 by disco.7. Prøv at se den. Det var sådan en fed. Det var ikke så mange ting, der er lavet om. Så kan jeg godt lide den box crab. Prøv at se. Box crab! Og vi har den her HD tester pack, som jeg havde i sidste hardcore survival let's play. Den har jeg stadig bare over. Hvis jeg sleder den, fuck mig i fjeset. Den kan få her. Vores opgave er lige nu at finde hvor. Det bliver meget svært. Oh my god, den står her, jeg har fundet. Og det er også dejligt at være så på at se den så. Hvis det regner, så får vi snevejr. Og det er faktisk dejligt. Jeg skal også, måske skal jeg have en juletest. Tror jeg faktisk. Jeg skal høre en, der råber i baggrunden, en stopper, der råber til måske bare. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg siger nu kommer så sådan noget. Jeg tror det er bare. Hvem er ikke mig der er? Okay, det er ikke mig der er skrevet. Jeg havde bare lige tænkt på, hvis jeg skal have sådan noget, så ville jeg måske troede på det. Så sådan her stoppetid. Jeg stopper når der er op på 9 minutter. Det er om 2, 1, 0. Så vi ses YouTube. Ha' en god dag, og vi ses næste gang. Så hej hej.